OB har besøg af Sønderjyske i Superligaen lørdag eftermiddag, og det er en modstander, som sønderjyderne har meget godt tag på, i hvert fald hvis man lige kigger på de sidste håndfuld kampe indbyrdes mellem de to klubber. Sidst der var det jo 4-0 sejr til Sønderjyske hjemme i Haderslev. Det blev 0-0, da de mødtes i Odense i april, men altså de sidste 5 gange har sønderjyderne ikke tabt. OB Sønderjyske, hvordan skal vi blive kloge på den her kamp? Jamen, jeg tror, der kommer til at blive fokus på defensiven, som du selv nævner. OB tabte 4-0 til Sønderjyske for en lille måneds tid siden. Sønderjyske indkasserede 5 mål mod OB i sidste kamp. Så begge hold vil have trænet defensivt. Der kommer under 2,5 mål her. Det satser jeg 60 kroner på. Jeg har kigget på, at måske helt nede på sådan 0-0, i hvert fald et kryds. Jeg tror, at det bliver en pointdeling i kampen. Det har der været rigtig mange af mellem de to klubber. Så et kryds, så længe det stadig giver over de her 3,30-3,35, så er det der, jeg synes, der er mest værdi. Ja, og jeg er enig. Komplet og aldeles, fordi jeg kigger på statistikken, og den siger, OB har 5 sejre, 1 uafgjort og 5 nederlag. Sønderjyske har 6 sejre, ingen uafgjort og 5 nederlag. Og som Superligaens logik, den skruet sammen i øjeblikket, så ender den her kamp simpelthen med et kryds, som du siger. 3,35, det er yderst attraktivt. 30 kroner for mig. Sådan en kamp med få mål, og måske ikke engang nogen vinder. Det er i hvert fald vurdering her fra os. I vores analyser, husk held er ikke tilfældigt. Unibet.dk har masser af spilmuligheder på kampen mellem OB og Sønderjyske.